Det, der kom frem i den undersøgelse, der var meget tydeligt, var, at ca. 80% af dem sagde, at de researchede for deres tur digitalt, og kun 20% brugte mere traditionelle medier som tryksager, brosyrer, aviser osv. Og når det så kom til bookingen af selve turen, var tallene blot endnu højere, godt 82% brugte de digitale medier til at booke deres ferie med. Og hvad fortæller det jer omkring turisme? Det fortæller helt tydeligt, at der er sket et skift i den måde, som turisterne de bruger turismeinformation på. Et skift fra, at de tidligere bare var passive modtagere af information, som de forholdt sig til, til at de i dag er aktive søgende efter information på nettet, men også er aktive i at bidrage med information og turistinformation på nettet.